Jeg ved ikke, om man kan se det, men nok mest set mig altså kamera, men det er så dataen, jeg ser i flyvemaskinen derovre. Den står godt klar. Man kan også se op for oven. Der står noget med warming up. Nu skriver den safe to fly. Nu trykker man på den der. Så kommer den en slicer. Gør man sådan. Og så letter den så. Så vibrerer lidt. Der er på fjernbetjening. Nu skruer jeg lige frem af der. Nu flyver den her der. Så kan man sætte videoen til. Så kører videoen. Ja, nu er en træls der at flyve på. Nu går jeg op i... Nu er jeg op i... 10 meter højde. Se den hænger der. Lige så fint og steady. Jeg ved ikke, man kan se flydataen her. Kan man nok ikke. 10 meter, 11 meter. Det er ikke det bedste at flyve i. Nu er den oppe i 11 meter, og den er 31 meter væk. Og den kan flyve omkring, er i godt være en 3-4 kilometer. Så kan jeg køre kamera lidt op og ned. Det gør jeg sådan nu. Nu stopper jeg lige lidt op her ved slugten. Drejer til venstre. Herude i 150 meter nu. Jeg tror, jeg vil gå op i lidt højere flyvehøjde. Jeg går op i en 20 meter. Jeg stopper lidt op, for jeg stoler sgu ikke rigtig på de træer der. Så går jeg op i 40 meter. Det er meget koldt om fingeren, det her. Man kan ikke høre den mere. Det er godt nok tåge. Som man siger heroppe, så er det fjætte vejr. Nu er jeg 300 meter væk fra mig selv. Jeg kan høre den ude i det fjerne. Jeg kan ikke se den, for det er koldt om fingeren. Der er ikke noget fly der til, at man kan se det. Nede i venstre hjørne står det, højden den er 45,3 og distancen er 350 meter, og den hænger helt stille. Men den er så skøn at flyve. Nu drejer jeg til venstre herhen ved de to træer her. Jeg tager farten lidt af. Og den skriver så fint, at det er sikkert at flyve. Safe to fly. Jeg kører lige kameraet lidt ned. Så kan man også se, nede i venstre højre hjørne, der kan man se, der har man Google Maps.
man så kan trykke på. Så kan man så se, hvor man flyver, hvor man har fløjet. Den grønne pil kan man altid følge hjem eller på grønne streg. Men jeg vil lige have det visuelle igen, det jeg ser. Kameraet. Tror jeg vil have briller på. Og man kan også se op i højre hjørne, der kan man se benzinmåleren, han har sagt. 77% tilbage. Jeg tror, jeg har kameraet lidt ned. Alt det her, det kan jeg gøre, mens den selv hænger og dingler derhen. Det er ret smart. Sådan. Jeg prøver lidt igen. Så flyver det ind over åen her. Drejer til højre. Det kunne være, der var noget vildt, man kunne filme. Tager farten lidt af. Den er 400 meter væk fra mig nu. Der er 0 grader egentlig. Kører kameraet lidt ned. Drejer ind venstre over her. Flyver hen over store poppeltræer. Jeg er oppe i 45 meters højde, så skulle jeg ikke gerne ramme noget. Gå lidt fremad igen. Jeg er næsten ude 500 meters afstand fra mig selv nu. Kør kameraet lidt op. Kør lidt ind højere over her. Kommer jeg snart op til bundens gård. Så kan den dukke op af tågen her. Jeg skriver den lige, at den har lidt svært ved at finde. Se, den blinker op for oven. Der er et dårligt signal. Så må jeg hellere gå lidt op, så jeg får bedre signal på her. Jeg drejer lige antenneren lidt. Nu går jeg op i 60 meter, men jeg kan snart ikke se noget mere for tog. Jeg tror faktisk, det er ved at være tiden til at vende hjem. Det er ligesom at flyve i et glas mælk, det her. Ja, og jeg aner ikke, hvor jeg er henne. Så der er det fint, man har den grønne pil nede, den grønne streg nede i hjørnet. Jeg tror, jeg drejer rundt, så man kan se her, den, ligesom på bil-GPS'en, så er det bare at flyve efter den grønne hjem over. Så vi flyver efter stregen nu. Jeg kan ikke se noget kending. Man kan se her, det er bare helt gråt, og den blinker rødt op, hvis du kommer hjem, siger den, eller gå længere op, så man kan få noget signal. Jeg giver den lidt skrue. Jeg er oppe i 65 meters højde og flyver efter stregen. Jeg kan intet se på skærmen nu, men jeg kan begynde at høre den. Jeg ved ikke, om man kan høre den derude. Kør kameraet lidt ned. Nu kan jeg begynde at høre den. Nu kan jeg også se, hvor jeg tror, jeg skal være. Der kommer den langt op. Tager jeg farten af og går ind til indflyvning. Kan se den.
Man skal holde øje med så mange ting. Jo. Kæft, det er koldt om fingeren der. Der står fjolse, så lige nedenfor. Og man skal altid flyve. Når man ikke bruger kamera, skal man altid vende kameraet væk fra sig. Så virker fjernbetjeningen på den rigtige måde. Så jeg drejer lige rundt. Så er forlæns og baglæns rigtig. Man kan også flyve noget, der hedder control lock og home lock og sådan noget. Men skal jeg hen på min landingsplads? Og det er der, hvor jeg har trampet lidt på støvleren. Det var lige bull. Det var det. Man kan se skærmbilledet her. Jeg ved ikke, her tror jeg ikke, man kan se distancen, man har fløjet, men jeg har nok fløjet et par kilometer. Det kan jeg i hvert fald se på min log. Det kan jeg lige lægge på senere. Ja, der er flyvemaskinen, helikopteren DJI 3 Professional, og det kan man kende på de der guldstreger der. Så har jeg to ekstra batterier der, så et her. Og det her, det vil ikke putte hernede, det skal jeg lades op, når den gang bliver afkølet. Og så flyvelængden, som jeg sætter flyveafstanden, den er, som jeg siger, en 3 km er den opgivet til. Den kan sgu også flyve længere. Men så har man sådan en reflektor, parabol, man kan sætte på antennerne på fjernbetjeningen. Og de er hernede, antennerne. Og så er der en masse knapper på den her fjernbetjening. Så kan du lige se her bagefter. Jeg lige tage den der parabol ned igen. Jeg har ikke prøvet den parabol nu, eller reflektor. Og en bitte fin kasse, jeg købte i Kina til 700 kroner. Herhjemme, der koster den typiske 2.500. Det er heller ikke sådan en særlig god kvalitet. Men man kan drøne rundt med den. Og så er der fjernbetjeningen. Dejlig fjernbetjening. Det her, det er den, man kalder for frem og tilbage og til højre og venstre, og så er der simpelthen bare gashåndtaget her. Let, og så falde nedover, og så kan man dreje den rundt til højre og venstre. Ja, så er der iPad'en, som nok alle folk efterhånden har. Man kan også sætte sin telefon på. Det er både Android og hvad hedder den anden, og Apple. Så hernede, der har man nogle knapper hernede. Jeg bruger dem ikke rigtigt, men hvis den her knap står på P, så flyver den GPS, så flyver den selv. Og så kan man sætte den på nogle af de andre, og så er det så her, det er, hvor man kører kamera op og ned. Man kan optage video der. Det hele det bliver lagret på SD-kort i helikopteren. Og er man rigtig på skideren, så kan man trykke på den der, så kommer den selv hjem og lander lige der, hvor man lette. Og så herover er der også nogle knapper, man kan skrue op og ned for lyset på videooptagelserne. Og så har man nogle knapper til at tage billeder med. Og den her, den kan egentlig tage, eller det kan den, den tager billeder i RAW-format. Det er der nogen, der bruger, og så kan man altid efterbehandle billederne, når man kommer hjem. Så vidt jeg har fundet ud af, så kan den ikke tage både billeder og video samtidig. Batterierne, de er rimelig pæveret. De koster ca. 1200 kroner stykke. Der følger selvfølgelig et med. Så kan man lige se, om der er strøm på. Der er lys i 2, og der skal helst være lys i 4. Men der var masser af flyvetid tilbage. Sådan lidt herfra.